Mit navn er Mads Falden. Screenline, her får du et kort indblik i ruden, profiler med mere. Når vi designer fremtidens byggerier, står vi ofte over for et dilemma. Vi ønsker store, transparente glaspartier for at få dagslyset ind, men vi kæmper samtidig mod overophedning og skrappe energikrav. Det er her, vi skal kigge på rudens egenskaber på en helt ny måde. I moderne byggeri, især når vi arbejder med træ, alu eller rene trævinduer, er standarden i dag typisk en 3-lags termorude med en samlet rudetykkelse på 48 mm. I denne konstruktion placeres Screenline-persiennen typisk i det inderste kammer. For at opnå de bedste forhold for de nordiske lande, vil det yderste glas typisk være med en solafskærmende belægning som Q70 eller SKN 173 eller tilsvarende. Den præcise beregning for ruden med eller uden Screenline laves i Glass Advisor og giver præcise data for U, G og LT-værdier med meget mere. Kigger vi derimod på projekter med standard alu-rammer, som eksempelvis Vicona, Schüco og lignende, åbner der sig endnu flere muligheder. Disse profiler kan ofte håndtere rudetykkelser på helt op til 70-80 mm. Her får vi en enorm teknisk fleksibilitet, da Screenline typisk kan placeres i enten det ydre eller det indre kammer, alt efter projektets specifikke krav til energi og æstetik. Det er værd at bemærke, at vores Screenline også integreres i specialruder, hvor der er specifikke krav til lyd, brand og sikkerhed. Det betyder, at du kan opretholde et ensartet arkitektonisk udtryk gennem hele projektet, selv i zoner med skærpede tekniske krav. Priserne på ruderne med Screenline kan du indhente hos de fleste større producenter. Spørg efter Screenline. Hvis du ønsker henvisninger til producenter, der kan levere de specifikke løsninger til dit projekt, skal du blot kontakte os. Det giver arkitekten en hidtil uset designfrihed, ikke mindst når det kommer til formater. Vi kan levere ruder med Screenline helt ned fra 195 mm i bredde til imponerende størrelser på mere end 3 meter i både bredde og højden. Der er ikke længere brug for at gå på kompromis med æstetikken for at overholde energirammen. Kontakt os for en online møde, når det passer dig.